Hej, jeg hedder Jesper, jeg kommer fra Dansk Center for ICP. Her er filmen om tema nummer 8. Skab rammerne, guide og vejled trin for trin. Det er en del af vores miniserie 8 idéer til gode relationer i coronatider. Filmen her tager afsæt i den sidste dialog, nemlig hvordan vi som voksne skaber rammerne og guider og vejleder trin for trin. Denne dialogform er anderledes end de dialogformer, vi har været igennem tidligere. De første 4, 1, 2, 3 og 4, handlede meget om, hvordan du skaber en god relation til barnet, og hvordan stemningen er i relationen. Mens samspilstema 5, 6 og 7 handler om, hvordan du skaber en lærende og meningsfuld dialog med barnet. Samspilstema nummer 8 går mere på, hvordan du som voksen er med til at skabe rammerne og sikre en struktur omkring barnets hverdag. Og noget af det, du kan arbejde med, hvis du vil arbejde med det derhjemme, det er at se på, hvordan dit barn har brug for, at du viser lederskab og skaber rammerne og rytmen i hverdagen. Det at have faste sengetider og faste spisetider og andre faste elementer i dagen er med til at skabe en forudsigelighed og skabe et overblik for barnet. Og det hjælper barnet at vide, hvad det er, du forventer af det. Så denne her dimension, eller denne her tema, det handler i høj grad om, hvordan du gennem din rammesætning kan guide og vejlede barnet, sådan så barnet kan regulere sin adfærd i forhold til forventningerne. Noget af det, du yderligere kan arbejde med, det er at hjælpe barnet til at få en tryghed i forhold til de sociale spilleregler, som gælder. Og noget af det, vi kan se, der er særligt gældende lige for tiden, det er jo, at de sociale spilleregler er blevet væsentligt forandret. Der er stor forskel på, hvad dit barn må gøre derhjemme, og hvad det må gøre over i skolen eller i børnehaven eller institutionen. Men det vi ved, det er, at det skaber en tryghed både for barnet og også for dets omgivelser, når barnet kender til og kan overholde nogle af disse sociale spilleregler. En af de måder, du derhjemme kan hjælpe dit barn på i forhold til det her med de sociale spilleregler, og kan træne nogle af de spilleregler, det er ved at skabe gentagelser. Det er ved at guide og vejlede barnet trin for trin i forhold til, hvordan de skal overholde disse sociale spilleregler, og nogle af de rammer, som I sætter derhjemme. Noget af det, du kan prøve, det er at være opmærksom på, hvordan du laver tydelige begyndelser og afslutninger for de aktiviteter, som I er i gang med. Det kan være, når I skal sætte jer ned og spise, altså at der er en tydelig start på, at nu sætter vi os ned og spiser sammen, og der er en tydelig afslutning på, hvornår I gør det. Det er, hvordan dagen starter, hvordan I kommer ud af døren, så barnet får en tydelig fornemmelse af og en klar oplevelse af, hvad det er, der er for nogle forventninger, der er i det. Nu er det sådan, at det her det er også noget, børn skal lære. Det er ikke noget, de kan bare lige, og der er også nogle børn, som udfordrer de rammer og grænser, som vi sætter. Og der kan det være vigtigt, at man dels træner det ved at lave ret mange gentagelser omkring det, så det er det samme, vi gør hver dag. Vi skaber nogle faste rutiner i forhold til, hvordan kommer I bedst muligt ud af døren, hvordan får I bedst muligt middagsmåltid, hvordan kommer I bedst muligt i seng, så barnet ved, hvad det skal leve op til. Det andet, du kan gøre, det er, at, når barnet overskrider nogle af disse grænser, at arbejde med det, vi kalder en positiv regulering, altså arbejde med en opdragelse. Og her er det okay at sige nej og stop, men det er også okay, og det er ret vigtigt, at barnet får det her at vide også der, og vide, hvad er det, barnet skal gøre i stedet for. Så noget af det, du kan arbejde med, når du oplever, at dit barn ikke eller kan have svært ved at overholde nogle af grænserne eller rammerne, så er det at hjælpe barnet med at vise det, hvad du gerne må i stedet for. Så det betyder, at når du arbejder med en positiv regulering, så hjælper du barnet med at skabe nogle acceptable alternativer. Det kan være, at dit barn gerne vil have slik, men du siger nej, det må du ikke, men du må gerne spise nogle gulerødder eller agurker i stedet for. Du kan også være opmærksom på, hvordan du beder barnet om noget. Altså, så det kan lyde, jeg vil gerne have, at du gør sådan og sådan, men det kan også nogle gange være, at vi skal skrue lidt mere på den, så det hedder, du skal gøre sådan og sådan. Så det her med at tydeliggøre ens forventninger, der er nogle ting, der ikke er til diskussion, og der er andre ting, som måske kan diskuteres lidt mere. Men det er dig som voksen, der har lederskabet og skal hjælpe dit barn i forhold til, hvornår er det, ting kan diskuteres, hvornår er det, det ikke kan diskuteres. Alt for ofte, så tager vi nogle gange ikke den konflikt, der er der, og det skaber utryghed for barnet. Så når vi arbejder med den rammesættende dialog, og det her med at skabe rammerne og guide og vejlede, så handler det sådan set om, at du skal hjælpe dit barn med at udvikle selvkontrol. Og et barn kan kun udvikle selvkontrol, hvis det har en fornemmelse af, hvad det er for nogle rammer, der er omkring det.
og hvis det bliver guidet og vejledet, når det har svært ved at leve op til de rammer. Det var alt for nu. Pas godt på jer selv og hinanden derude. Og hvis du har lyst til at få mere inspiration eller læse mere, så gå ind på vores hjemmeside, Dansk Center for ICDP.dk, og du kan også dykke ned i, hvad det er for nogle uddannelser, vi ellers tilbyder. Det var alt for nu. Ha' det godt. Hej.